vi fik en lille seddel, hvor der stod en film, hvor vi så skulle lave den om til en helt anden slags film, hvor vi kun skulle lave plakaten af den. Er det ikke det, vi skal? Jo, vi skal tegne det her. Så tegne ham derovre med blomster, og så tegne ham der med sådan en masse. Og vi skal finde det modsatte af Fast and Love. Fast and Love, ja. Hvad nu, hvis det bliver en bøssefilm? Ja. Ja? Det er meget sjovt. Jo. Og så tager man et billede, hvor jeg sidder på en bænk, og altså hvor I... Hvor vi krammer mig og Mads, og hvor jeg sidder på en bænk. Men skal der kun være et billede? Nej, der skal være flere. Flere oven i det, ligesom. Okay. Hvad med, vi tager et billede af os tre, og så et billede af plakaten? Jo. God idé. Vi kan godt få den slået fast her. Man kan også bare sætte og så kunne vi her. Sidde der. Det var vel oppe i hjørnet deroppe. Man skulle kunne se også dernede, og man skulle kunne se hele med nedtryk, og du skulle sidde med dine blomster sådan lidt nede. 3, 2, 1. Er det godt? Så bliv lige stående. Tag lidt flere. Hvor det er den første af dem, eller? Præcis. Og den der. Så skal vi lige have lavet lidt mindre. Men Hvorfor kan det blive større, eller? Jo, det kunne vi godt. Jo. Den der skal derover i hvert fald. Den skal derover. Ja, sådan der. Ja, sådan der. Vi er færdige. Vi er færdige. Ja. Det sjoveste var nok at finde på, hvordan plakaten ligesom skulle se ud til at starte med. Man skal koncentrere sig og have gode idéer. Jeg er blevet bedre til at kende nogle af begreberne for de forskellige ting. Man kan bruge den her aktivitet i billedkunst måske. Jeg kunne helt sikkert godt finde på at lave det her i fritiden.